Mit navn er Morten Plov Henriksen. Jeg er Ph.D.-studerende på Syddansk Universitet, og jeg har netop startet et projekt op med Odense Kommune for at kigge på den grønne mobilitet i byen. Her kigger vi på trafikken rundt omkring i byen for at prøve at se, om vi kan kommunikere til borgerne, så de bliver lidt grønnere i deres adfærd. I løbet af de 3 år, hvor projektet varer, vil vi udkomme med 3 videnskabelige artikler, og vi vil tage udgangspunkt i forskningsspørgsmålet, hvordan kan vi anvende medier til at påvirke borgerne mod en mere klimavenlig adfærd. Jeg vil også rigtig gerne lave nogle undersøgelser af trafikadfærden her i Odense, og prøve at se, hvad der virker, både med interview og observation, og prøve at involvere borgerne i at komme med deres input til, hvordan vi kan gøre byen grønnere. Det handler om, hvordan vi kan kommunikere bedre, adfærdsregulere bedre, sådan så det ikke kommer til at gøre alt for ondt og gøre det på en konstruktiv måde. For at projektet kan lykkes, så er samarbejdet med Odense Kommune utrolig vigtigt, så vi kan dele data og dele perspektiver undervejs i vores forskningsarbejde her. Så jeg er på vej ind til Tim Vermund, som er rådmand i Klima- og Miljøforvaltning her i Odense Kommune, for at høre om hans tanker om projektet og hvordan samarbejdet kan lykkes bedst muligt. Jeg har lokket rådmand Tim Vermund med herud til Sankt Hans Skole Skibhus for lige at høre, hvad er det for nogle tanker, I har her med jeres projekt her i Skibhus. Trafik er jo den næststørste udleder af CO2 i vores by, men hvis vi skal ændre på, at man kører så meget bil, så skal vi ændre på vores adfærd. Og noget af det, vi rigtig gerne vil, det er jo at prøve at skubbe lidt til vores vaner, så vi i højere grad cykler med vores børn i skole. Og så vil vi have meget den gennemkørende trafik udenom det her kvarter, altså udenom der, hvor det er, vi skal aflevere vores børn i skole. Fedt. Og hvordan er det så, at samarbejdet mellem Odense og SDU kan give værdi? Det er klart, at vi starter i Skibhuskvarteret og bruger det ligesom som et mønstereksempel på, hvordan vi kan gøre i resten af byen og i resten af verden, resten af Europa. Og der er det jo rigtig vigtigt, at vi arbejder evidensbaseret. Og det er også enormt vigtigt, at vi forstår, hvad er det egentlig, der skal til, for at vi ændrer adfærd. Vi kan jo godt have en masse forestillinger om, hvad er det, der gør, at man kører i bil eller tager cyklen. Men det der med rent faktisk at vide det, og måle det, og tale med mennesker om, hvad det er, der virkede, og hvad der ikke virkede, det kan være helt afgørende for, at vores projekt det kan lykkes. Og projektet det er netop støttet af SDU Climate Cluster med professor Sebastian Merlin i spidsen, så ham skal vi også lige høre fra her. Og nu er jeg sammen med Sebastian her. Kan du sige lidt omkring, hvad SDU Climate Cluster det er for noget? Ja, SDU Climate Cluster det er et center, som arbejder på tværs af vores videnskaber, for netop at komme frem til løsninger. Fordi det vi gerne vil, det er, at vi vil gerne bruge løsninger for at minimere vores drivhusgasudledninger, for at arbejde hen imod netto 0. Og det vil sige, at der skal vi kombinere den viden, vi ser på vores forskellige fakulteter, hen imod en helt ny måde at tænke på. Og hvorfor er det så, I støtter sådan nogle projekter som det, jeg har her? Det er fordi, den her klimatransition handler også om adfærdsændringer. Det handler om at bruge signaler, medierne i hverdagen, netop til at nudge folk hen imod en anden adfærd. Hen imod det at tænke mere grønt og bæredygtigt. Og der bruger vi jo medierne, vi bruger skiltene, vi bruger forskellige kommunikationsplatforme for netop at komme ud med den viden, så vi bruger folkene hen på det, der er mest grønt, klimavenligt og bæredygtigt. Ja, og hvorfor er det så vigtigt at arbejde med netop klimaadfærd? Jamen det er det jo fordi, at den her klimatransition, den kommer vi ikke i mål med, hvis ikke vi tænker adfærd, ikke? Og ændringer, og hvordan vi mennesker, vi forbruger, hvordan vi køber ting, hvordan vi lader os påvirke. En stor del af det her, det er netop at ændre vores adfærd hen imod en mere bæredygtig og grøn tankegang. Vi håber, at du vil være med til at komme med dine input, så vi sammen kan gøre Odense grønnere og skabe klimahandling.